Hej Tøksang. Okay. Film. Okay, fint. Skal vi starte nu? Ja. Okay, fint. Yes. Okay. På den her figur kan vi se udskillelsen af insulin i beta-cellerne. Vi kan starte med at se på etteren, at glukose kommer ind i cellen og går ned til mitokondrien, hvor at der bliver dannet noget respiration, som bliver til sidst bliver omdannet til ATP. Og ATP det gør, at K plus kanalerne lukkes, fordi de er lidt overfølsomme for ATP, så derfor lukkes de. Og mens at calcium kanalerne, eller receptorerne, de åbnes, og derfor kommer masser af calcium ind i cellen. Det aktiverer de vesiklerne med insulin, som bevæger sig ud mod cellemembranen. Her smelter de sammen med cellevæggen, og insulin udskilles ud til kapillærerne, hvor det kommer ud i blodet og regulerer glukosen, sådan at ens blodsukker det falder. Og det her det sker, når ens blodsukker det er for højt, og derved så er der for meget glukose i blodet, og det var der, hvor Sebastian han startede med at fortælle om det. Ja, sådan, ja.